Der var gang i makronerne og kage til alle ganer, da Sønderborg Kommune Erhvervsservice slog dørene op. Ja, ja, du kan få det, som du vil have det, jo næsten. Og det gælder også for erhvervslivet. Det her er en opgave, vi prioriterer meget højt. Hvis vi vil have udvikling og vækst, så kræver det et velfungerende, driftigt erhvervsliv. Sønderborg Kommune Erhvervsservice er resultat af en dialog med netop virksomhederne. Det er deres ønsker og behov, der har defineret de nye rammer for at kunne trække på kommunens serviceydelser. Vi trukker i arbejdstøjet. Vores fokus er at give virksomhederne den bedst tænkelige service. Det handler om at give jer et indblik og et overblik som virksomheder. Og så er det jo altså meningen, at I skal gøre det til jeres hus. Og det blev det så. Ja, der var faktisk fuldt hus. Og det er faktisk et sjovt. Jeg har haft en fint penge at gøre siden 1978. Og det blev brugt til at pleje værdifulde netværk fra første minut. Jeg kommer fra byggebranchen. Vi har rigtig mange projekter, som skal køre igennem så hurtigt som muligt igennem kommunen. Og der er det vigtigt for os, at vi har en indgang til kommunen, så vi får det hele samlet. Hvis det lykkes, det som det blev sagt, så tror jeg også, man hurtigt vil kunne se med alle de meningsmålinger, der hele tiden bliver lavet, hvor man bliver ranket, at Sønderborg Kommune kommer til at stige op af den der rankingliste der. Og hvis man, når først folk de ser det, så bliver det selvforstærkende, så skal det nok begynde at galopere. I 2014 lå vi jo næst sidst på DI's erhvervsanalyse, erhvervsklimavenlighed, hvor jeg lagde hovedet på blokken, og det kun kunne gå fremad. Og det var en enig byråd, der var, vi var enige om det her. Jeg er sikker på, at det her nok skal komme til at gå rigtig, rigtig godt. Ikke bare nok skal komme til at gå, men det kommer til at gå godt.